Ja, lige startet. Jeg vil bare lige lave en lille update vlog. Nej, det er ikke en vlog, det er bare en update video. Fordi det er ikke fordi du skulle være med. Du glemte det. Det er værd at grine. Du er så dum. Nej, det er ikke der nu. Kom, kamera ting. Ja. Det er fordi, at jeg ved, at jeg ikke har lavet video langt. Mit øje. Det gør faktisk lidt ondt, det der. Ja, det er sgu hyggeligt nok. Og mit lille kæledyr. Men ikke sej. Nice. Det er fordi, at jeg har ikke lavet video langt, så fordi jeg startede skole igen. Det er ikke særlig godt. Jeg skal have karakterer snart. Nej, det er ikke sjovt. Nej, det er ikke særlig godt. Det er pisse røv. Og så har jeg meget travlt med lektier. Jo. Upsi. Det er så. Ja, og jeg skal i gang med en ny serie her snart, fordi for jeg ved, når jeg starter den serie, ikke også? I må ikke vide det endnu. Det er sådan, hvor fuck er hun hen? Nå, det er sådan en pisse underlig serie. Og min veninde har lovet at være med, så det bliver lidt... Jeg kan godt... Altså noget galskab, ikke også? Vi er virkelig gale nogle gange. Jeg skal lige sidde lidt ordentligt her. Vi var hjemme hos hende, og vi skulle lave pasta. Så lavede hun fandme alt pasta ind ude på gulvet. Smart. Totalt smart, vi er. Og så i stedet for at samle det op, så laver vi det til en kæmpe smiley. Det er sgu da bare pisklogt. Jeg synes, det er sådan noget, vi gør. Og så render vi rundt i rådcentret og sådan råber på en eller anden mærkelig person, som ikke engang er der. Så nogle gange finder vi faktisk personen med det navn, vi kalder. Jeg råbte på et tidspunkt, Mikkel! Eller, nej, hvad var det, jeg råbte? Det var ikke det, jeg råbte. Nå, jeg råbte, Karsten, er du her? Men jeg kaldte du på mig. Okay, tak. Nå, jeg skulle lige høre den der. Den er godt mere. Nice. Jeg gider du godt lade være, for hun til at grine. Og helt det er virkelig underligt, det vi laver. Så det bliver sådan en galskabsserie. Jeg tror ikke, det er det, jeg kalder den, galskab. Sprogspasser. Det er sgu heldig nu, at få lov at se en sprogspasser i fuld aktion. Så får jeg også lov til mine totalt handicappede veninder. De er ikke handicappede sådan rigtig, men meget retarderet nogle gange. Fordi vi laver smiley og pasta og sådan noget pis. Ej, det er virkelig underligt. Og hvad er det med, jeg skulle sige? Jo, jeg begynder nok snart at lave vlogs igen. Jeg ved ikke, om jeg allerede har sagt. Det har jeg sikkert. Jeg gentager mig selv. Ved jeg godt det? Fra 100 år overalt. Det der lille dyr, der sidder dernede, ikke også? Går dernede. Hun er pisse irriterende. Helt vildt mega irriterende. Så kommer hun sådan, så siger hun, skal komme op og sidde, ikke? Fordi vi har sådan en stol, som hun altid plejer at op på. Lige meget hvem der sidder. Og det er sådan en eller anden, der ikke kan lide hunde. Hun skal bare op og sidde på den stol. Så jeg sad op, så kommer hun. Og så laver hun sgu den der. Så jeg sidder på computeren, så kommer hun der. Hej, jeg vil også være med. Gud, hej. Og så bytter hun bare det hele. Jeg kan ikke se en skid. Den er fed af. Hun er ikke tyk, vel? Men jo, det er hun i min verden. Jeg kaster rundt med min ko, og min ko er blevet træt. Hun er træt. Jeg tror ikke, jeg vil lave. Jeg tror også, jeg vil lave en i skolen på et tidspunkt. En skoleblog. Nej, det vil jeg ikke lave. Jeg vil bare filme i skolen uden vores lærervægge. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gjorde det der. Det bliver nok i sådan dansk eller andet. For jeg vil ikke tysk, det er bare underligt. Tysk er bare underligt. Jeg kunne også godt gøre det i engelsk, der laver vi ikke noget. Det kunne man også gøre. Og så laver vi nok alt muligt andet pis på min kanal, altså. Ja, jeg har en ko i blusen, ikke også? Så kan jeg få lov at sidde her. Det er der, lille Mikko. Nej, det er ikke en kat, det er en ko. Gider du godt? Du sidder bare der med flæk, grin, gør? Er du ikke også godt det? Det er klogt, det der. What? Så giv mig den der. Jeg vil filme mine fødder. Heldig, hva'? Fødder! Yeah! Ja, det var lidt mærkeligt, det der. Men som sagt, så laver jeg vlog og sådan noget. Planter. Spændende. Ej, altså, det bliver virkelig underligt på min kanal nu. Fra nu af. Fra nu af bliver det pisseunderligt. Og jeg ser, om jeg får min veninde til at optage en Skype-samtale, fordi det er også bare underligt. Det er sådan noget, hvor vi sidder og taler om kage.
som udvikler sig til en indjørning, som bliver til noget andet. Som bliver sådan noget helt tredje. Ja. Har jeg vendt den forkert? Kan hun se mig? Hej! Ej, ved du hvad, du må du fandme sige bagefter. Ja, what? Ja, det er sådan her sagde ud i tysk. Ja, what? Hvad fanden? Jeg synes, jeg er så dårlig til tysk og alt andet lort. Ja, ved du hvad, det gider jeg ikke det der. Nej. Okay, så får jeg lige lov til at gå. Ja, det er bare noget. Så går vi sgu afsted mod det uendelige. Kan jeg se vores fine grill? Fanden heldig det. Mod det uendelige univers. Nu tænker jeg. Så, nu går det ned ad trapperne. Doing! Doing! Hej Frik, farvel. Ja, jeg er også super smart, ikke? Render rundt. Ja, sådan der. Render rundt udenfor i strømpesokker. Fordi jeg kan. Ikke lige nu, jeg kan sprøjte vand på dig. Nå, halskæden. Så fik jeg fundet en halskæde. Super smart, Victoria. Nå, ja, faktisk noget ødelægger godt græs der. Fint, det kan også blive lidt tyk der. Ja, værsgo. Nu må du gerne filme. Lad være at skygge for kameraet, ikke? Nej. Nå jo, det er jeg skulle. Vi kommer nok også til at vi laver frokostvideoer og kaffevideoer. Og hvordan man laver madvideoer. Nå, det var solen, der var irriterende. Nå, fuck det. Ja. Går jeg faktisk med min ko her? Jeg gider ikke høre på dig. Ja, jeg skal nok ikke være synge. Jeg kan se, det var sådan. Jeg skal bare lige vide, jeg bliver meget hurtigt distraheret af ting. Som den der dyr. Jamen, du er ikke så dum. Giv mig det der. Hun spiser græs igen. Det kan jeg ikke klare. Handicappet måde at holde en iPod på. Yes, mand. Hvad? Nå. Hvad? Nå? Lige meget! Så nu kan jeg få lov at være heldig. Jeg har set mig hele videoen. Nu kan jeg få lov at se. Den er god til sidst. Jeg skal lige filme græs. Blomst. Fucking sejt. Blomst. Okay. Jeg kan lige få lov at se den her seje, søde ting. Ko. En lille ko. Valdemar, hold nu kæft. Hold nu kæft med dig, gå. Væk med dig. Hold nu kæft, Valdemar. Han er lidt irriterende. Jamen, vi ses. Jeg håber, jeg kan overleve at se min video så længe. Jeg skal nok også prøve at lave dem lidt kortere, men det er lidt svært, når man er rablende gal. Vi ses. Farvel. Møs.